kommer højt op i banen, langt med frem. Brandrup med godt pres. Og så er mulighed her til Hedlund, helt blank Hedlund til Michael Ure. Han bringer Brøndby foran med 1-0 efter 4 minutter. Drømmestart for Brøndby. Og så bliver de altså straffet af AGF. Ja, der bliver de straffet. Men stor ros til Hedlund. Det er fantastisk spillet. Egentlig kan han vælge at gå selv direkte mod mål, men får spillet den perfekt ind til Michael Ure, som afslutter med det samme. Det er effektivt, det er smart, og det er, som vi talte om tidligere, de hurtige folk op foran. Lad os se den en gang her. Høj bold, der kommer frem. Hovedstødsduel. Hedlund tager en position, så han kan løbe afsted. Julskov og Hausner står helt skævt i forhold til hinanden. Afleveringen til Michael Ure, perfekt. Det er godt sparket ind. Det er godt sparket ind, det her. Det er Hausner, der klokker i det, men det er Soren sparket ind. Ure. Nu er på 18 mål, topscoreren med 9 mål nu i 11 seneste kampe. Så giver meldinger til Sandy Putos. Så prøv at se her, om vi bliver klogere. Ja, der er kontakt. Skæg. Han opsøger to mand, og det er rigtig godt set, at du kan se, at der er kontakt til venstre fod. Du vil ikke han falder selvfølgelig. Oh, den lidt. Men det er det der med, der kommer det der klask, ikke? Han står så tæt på, Putrasen. Dømmer den jo med det samme. Præcis. Du ser heller ikke de store reaktioner vel for Brøndby-spillerne. Det må du også sige. Og jeg kender deres reaktioner. Der er en kontakt, det kan vi se. Ja. Han falder selvfølgelig til jorden med det samme. Thorsteinsson, og det er Kasper Højer. Der skal sparke. Superligens bedste venstreben. Kan vi ikke kalde det det? Jo, det kan vi godt. Det var det så ikke lige før. Ikke lige før, men han sparer godt til bolden, Højer. Nu kan han udligne. Og det gør det ikke, han napper den derinde. Marvin Svabe. Måske en guldredning, han laver der, tyskeren. Kæmpe redning af Svabe. Det er en kæmpe stor redning. Og han læser den, du. Han ser simpelthen, hvor den bliver sparket henne. Kommer lynhurtigt ud til den med højre hånd. Den er ikke så yderligt placeret, det må vi også sige. Sidder lidt for tæt på midten, ikke? Han hopper bolden. Det er rigtig skidt det der for Brøndby. Han har altså fået en advarsel for 10 minutter siden. Jeg tror, Brandrup. Han får rødt her. Ja, han ryger ud. Det er forfærdeligt for ham. Morten Brandrup får rødt kort. I en meget, meget kritisk periode for Brøndby. Han på hælde rent spillemæssigt, og nu skal det altså spille med 10 mand. Og så skal vi se her. Den er god nok. Den er op over skulderhøjde. Hvad dømmer han her? Straffespark til AGF. Anden straffespark i kampen til Oceanerne. Nu er så udvart efter, at den her situation var med Kasper Højer. Og Frandrup. Og anden straffespark. Vi ser den igen her. Jamen, så ser vi, at der kommer taklingen efterfølgende. Ja. Og han ved det godt. Frandrup kan vi se, da han går ind i duellen. Og straffesparket her fra Hermansson kan jo selvfølgelig også forsvares. En kæmpe drama i Aarhus. Med det røde kort står ved magt. Det er indiskutabelt. Det bliver ikke lavet om. Frandrup er ude. Og det andet straffespark til AGF. Hvad kan svæbe? Diskussioner her om, hvem der skal sparke. Thorsteinsson vil gerne nu. Tager Patrick Olsen ansvaret for denne her. Og det er så Kasper Højer, der brændte det. Efter 11 minutter. Hvad med Patrick Olsen? Kan han score? Det kan han stensikkert. At de får udlignet hjemmeholdet. Ja. Det er jo det er fint nok, det dommerarbejde her. Der er straffespark. Der er et gult kort til Frandrup,
sådan er det. Jeg kan huske kampen ude på Brøndby Stadion, hvor de spillede 1-1. Der spillede han central midt, ja, og gjorde det rigtig godt i den kamp. Og så kæmpe fejl her, mulighed til Michael Ure, den lægger han i kassen. 2-1-føring til Brøndby. En kæmpe fejl af AGF, og så er han altså på platten. Michael Ure, en gave, han snakkede i Niels Frederiksen om gaver, som de ikke kunne pakke op. Brøndby, her får de en, og den pakker de i den grad op, og det er Ure, der gør det igen. Og det er en kæmpe fejl af Hausner, men det er også meget opmærksomt af Ure. Og det her viser jo lidt op, hvor kølig man skal være, når man kommer fri med målmanden. Ikke noget med at sparke hårdt, ikke noget med at give den for meget gas. Et træk, bum ind under Gabata, og er du sindssyg, Hausner. Hvad tænker han på? En dårlig kamp, han er i gang med her. Nej, kigger ikke op, spiller den bare. Kigger ikke op, ingen orientering. Alt for langt, og Ure med sit 19. sæson.